Hvad for noget? Ja. Skal de holde, du skal holde ved derude siden. Der er jeg så helt. På begge sider. Sådan der. Ja. Jeg skal stadig have den. Det kan deroppe. Sådan der. Nej, jeg troede lige, du ville slå. Ej, det ved jeg sgu ikke. Ej, det er så ret flot. Ja, Wow. noget af en... Ja, men skal have det, ikke bare rulle op. Ej, jeg får lige rulle op. Ej, niveau. Så kan det ikke undre, at vi kører ned igen. Hvad? Den anden vej igen. Skal vi op jer igen? Nå, så får jeg lige begge sider. Konkurrerer de hvem der har det bedste julelys? Ja. Hvad, kan de vinde en præmie, eller hvad? Jeg tror bare, at de vil gøre det for sjov. Nej, nu ruller ned ham der. Jeg tror bare, at det er der meget. Hold kæft, der er meget. Så du skal også have på kollega.